musik i gang. Hvad så, typ lille video, mand? Hvad skal vi have at spise? Vi skal have oksetyndstegt med nu. Pesto kartofler. Ej, det lyder dejligt. Det ser godt ud. En typisk skitusting, ikke? tequila-glas. Du tager en hjelm på. Ja, så Så skål sætter med du det glas der. og så tager du en tequila-shot i munden. Kan du lide de glas Følg ikke med derinde? gladen. Ja, ikke alle Så sammen. holder det i munden, ikke? Der er nogen af dem, Der er nogen af dem, man Så skal er en, holde der står sig fra. foran dig med en ski og flexer den over knæet. Og så slutter det automatisk, når du får slaget oven i hovedet. Som man siger. Det er nu ikke min erfaring. Han lugter lidt spredt. Den er nok ikke destilleret så mange Jeg fik gange. den dårligste tequila inde på A-var. Den første eneste af sidste gang, jeg var derinde. Jeg står i en drink for det der med Der var sådan læderbæltet. spritet og bare stået åbent. Ja, og klipper. Hvis du for eksempel slår en etter, så skal man drikke etteren her, ikke? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men det øjeblik, man ender på 1 her på den her, så skal man tage en dobbelt af en af det, man slår til sidst. Okay. Jeg forstår det ikke. Ja, men jeg skulle også gerne nå ned på hatten, ikke? Det var der da ikke noget at snakke om. Du kan gå ned på hatten. Jeg har hørt om det der udtryk, der hedder Bushman. Godt med salt og citron. Ja, så skal jeg ned og slå det ihjel med det. Færdig? Skal du lande som body? Nej, ikke noget. Okay, det var Du klapper gerne op. Jeg har kun gul og blå på. Ja, det er også. Skål! Jeg er også Jeg er glad for, at det ikke er mig, Rasmus. Har du isterninger hvis det er? Jeg er slet ikke en især. Den er god, ikke? Men det strammer lidt. Jeg sidder bare og filmer. Det strammer lidt. Ja, der kommer også spyd. Der kommer sådan en lyd. Og det var vi igen. Det er godt gået. Det er godt gået. Igen. Det smager ret godt. Igen. Kan vi ikke skifte ud med noget sommerspil eller et eller andet? Hvad fanden er det? Det er ikke... det Der skyller vi lige efter. er god reol. Du sidder også. How am I doing? Det er fantastisk. Og en toer. Det er da heldigt, at du havde en idé om at blive monsterfuld. Det er 6'eren først. Og du lige rydder hele rækken. Sådan rigtig blander. 6'er først, og så 5'er. Jeg magter ikke at skulle fylde hele lortet op igen. Nå, så Ej. Det kunne du tænke, der var. Den lille, den passer bare ikke. Nej, ham den Det er en stor. Er du i bil? Ja. Det siger du, lader den stå? Ja, det tror jeg. Den lille bil. Den der bil står helt alene dernede. hvis jeg skal køre hjem, så skal bilen med mig. Daniel, lader du den stå hele aften? Jeg henter den, når vi er færdige på hatten. Jeg befinder mig på en strækning her i Europa, men Der er jo der er utrolig mange, man ser utrolig mange langtidschauffører og lastvogne, der holder ind. Hvad kan der måske her i Europa? vi nærmer os Padborg Bordel, men med raske skridt. Med raske skridt. Yes. Så er der med ål og... Det smager nu dejligt med ål. Hvad for noget? Jamen, det var Jonas, der sad forklaret et eller andet sygt sexleje, hvor de kom fisk ind i røven eller noget. Nå, ja. Det kender du godt, eller hvad? Det er ikke, hvad det var engang. Jeg fik lov for et sommerspil med, ikke? Ja, jeg undskylder, at jeg skulle bruge gummi. Ja. Det er beskyttet min tunge. Du ved aldrig, hvad den kommer op i. Nej, det er nemlig rigtigt. Du ved aldrig, hvad aftenen byder på. Præcis. Jeg overvejede lidt hubba bubba, men tænker, Du kan slå ikke. så elastisk er hun sgu heller ikke. Skal du blæse bobler i hulen? Ja, så stort. Ja, jeg skal synge krabbesangen. Jeg skal i hvert fald blæse. Det er nemlig rigtigt. Han skal nemlig blæse. Fordi han er den nyeste tilkommende, som man siger. Ja, så stort pesar skal du heller ikke bruge. Og han har taget blotterjakken med. Girls love this. Kan du ikke stave med en spade? Det er JS, siger hvad? Jeg er ordblind. Nej, jeg er ikke. Det er heller ikke et ord, det er en forkortelse. Nå, okay. Hvad,
Står der det på alle dine trøjer? Er jeg ordblind? Nej. Girls Love DJs. Nej, nogle af dem gør det da. Nogle af pigerne, eller hvad? Ja. Det er godt. Jeg har også en tanketruds med det. Den vil jeg gerne se. Jeg har overtaget Camilla til at gå med den. Den vil vi gerne se. Ja, det må vente til at komme hjem fra New York. Det er en aftale. Det er en aftale. Så oversætter vi Camilla til at gå. Det kniver lidt med at fylde dansegulvet, hva' Martin? Martin, skal du mere røg? Ah, mere røg, mere røg. Det skal ikke være generet. Nå, altså, street. Det er, vi har Simon Juhl med os i aften. Fantastisk, han gad komme. Det er fedt. Ren kendis. Der er jo en god start. Og så Nick giver en flaske, og så er vi allerede godt kørende. Jeg vil gerne høre noget med et beat. Ja, men det har vi ikke, Jonas. Der er jo ingen, der danser til det der. Jonas, det er der faktisk Øjeblik, ikke. puste. I øjeblikket. Har du drukket for meget til tequila? Og se, vores vennerhus er kommet til. Min vennerhus er staves med T. Min ven i dag, min fjende i morgen. Jonas eller den der. Hey!